overflade, ikke? Som det gør så, at vin kan foldes ud, ikke? Og du kan dufte til den, ikke? Og der virkelig er noget tæt eller noget koncentration. Hvis du stod med, det er så bare et destillatglas eller whiskyglas, så sådan en lille glas her, ikke? Men sådan en lille overflade til vin, altså det får du ikke noget ud af. Altså, du kan ikke smage ret meget, du kan ikke dufte ret meget. Så det er derfor det er vigtigt, at man har et glas med en stor overflade, ikke? Så, og det er jo, det der altid er interessant med vin, det er selvfølgelig i næsen, om der er god sammenhæng mellem frugten og syren i vinen, fordi der er nogle gange, hvor der er for meget syre i forhold til frugten. Nogle gange, altså, der er jo mange producenter, som bruger fade til deres vin der, men nogle gange så har man måske et druemateriale, som er for spinkelt. Der har måske været lidt for meget regn eller noget. Så har man lige prøvet at pumpe den lidt for hårdt med træ, så er der simpelthen ikke nogen balance i det. Det dufter mere som Jels savværk, som jeg plejer at kalde det. Så det er vigtigt, ikke, at der er god balance mellem frugten og syren i vinen der. Så, og så klart det der med farven og sådan noget, ikke? Når det er sådan noget roenvin, som er lavet på den her på Grenache og Syrah, jamen det er nogle Syrah, det er nogle druer med, for det første, Syrah har en forholdsvis lav pH-værdi, så det er en druer med noget med syre i, og Grenachen har så noget sødmad, ikke? Men det bliver så vin med masser af farve på, hvor hvis man nu har taget en flaske Bourgogne i stedet for, så jeg kan ikke rigtig se det her, men så havde det været noget helt andet, ikke? Fordi det er lavet på Pinot Noir-druen, og det er en meget, meget lys drue, så der bliver ikke ret meget farve på sådan en vin der. Derfor så kan man sige, så er mange folk, de siger, når de får en Pinot Noir, siger, det er en tynd vin, og sådan noget. Jamen, man skal jo tage det ud fra, hvad det er for en drue, vinen er lavet på. Pinot Noir er bare en mere aromatisk og lettere drue, ikke? Så det er jo meget individuelt, ikke, hvad det er for noget, ikke? Så ja, og så må man jo bare